Søren Pape Poulsen, I vil gøre op med parallelsamfund i Danmark, og vi i Politisk Horisont vil gerne høre noget mere om, hvorfor det er nødvendigt med endnu et ghettoudspil. Man må sige, at de udspil, der har været, har jo ikke alle virket fuldt og helt. Og jeg synes ikke, vi kan se på, at vi har et samfund, hvor der er steder i Danmark, hvor normerne og værdierne er fuldstændig anderledes. Hvor der er social kontrol med unge piger, og man holder øje med, hvor går de hen, og hvad må de. Hvor man går til imamen før politiet og domstolen. Hvor der er en sort undergrundsøkonomi, hvor mange er uden for arbejdsmarkedet. Hvor der er mange kriminelle. Det kan vi jo vælge at lade stå til. Og så bliver vores samfund jo som nogle andre trælse eksempler rundt om i Europa. Eller vi kan prøve at gøre noget ved det. Og det er simpelthen det, vi vil med det her. Så det skal være godt at bo alle steder i Danmark, uanset hvor man bor. Et af de centrale tiltag i udspillet er de skærpede strafzoner. Kan du forklare lidt mere om det? Ja, det har i hvert fald givet anledning til en del misforståelser, blandt andet det her, om man nu var lige for loven. Og det er jo meget, meget vigtigt, at det skal man selvfølgelig være. I dag har vi jo visitationszoner. Der kan politidirektøren jo sige, nu er der uro ballade i et område. Nu laver vi en visitationszone, hvor man så kan visitere folk. Og vi tænker fuldstændig det samme med en strafzone. Og sige, nu er der lige ballade. Det blusser op i et bestemt område. Det kan være et boligområde. Det kan være et feriested med mange unge mennesker, hvis det går helt amok. En sommerferie eller hvad det kunne være. Og sige, nu er det her område en skærpet strafzone. Og så er der nogle bestemte typer kriminalitet, som straffes dobbelt så hårdt for at lægge en dæmper på. Og det vil så sige, det er ikke dem, der bor, hvor strafzonen er, der bliver særlig ramt. Det er dem, der laver kriminaliteten der. Og det er vigtigt for mig at sige, hvis der er en skærpet strafzone i Mjølnerparken, i Vollsmose, så er det dem, der i det område laver kriminaliteten, uanset om man så bor i Hellerup, eller Helsingør, eller Lemvig. Du nævner selv, at der har været nogle misforståelser omkring det her udspil, og nogen er bekymret for de skærpede strafzoner. Hvilke overvejelser har du selv gjort dig? Jeg har den overvejelse, at hvis det skal være trygt at bo alle steder i Danmark, så skal vi gøre det her. Så skal vi sætte ind over for det her. At vi kan godt vælge at bare stå og kigge på det. Og der er mange, der er meget frelste lige nu og siger, det er forfærdeligt at være, at vi har gang i osv. Jamen, vi har bare gang i det, at det skal være ordentligt og trygt og godt at bo i hele Danmark. Et hvert menneske, der bor i vores ghettoområde, har da også krav på at leve i tryghed. Og derfor, hvis der blusser kriminalitet op, så slår vi ned på det. Og derfor er den her plan rigtig god, fordi den her ghettoplan, den her plan i Danmark uden parallelsamfund, det er jo første gang, vi får en plan, hvor det er handling på handling på handlinger. Vi har allerede sendt de første lovforslag i høring, og det bliver rigtig godt at komme igennem med, fordi det er jo det, der skal gøre, at vi får et forandret Danmark også her. Hvor ser du det konservative aftryk i det her udspil? Jamen, det ser jeg mange steder. Jeg ser det selvfølgelig omkring lov og orden. Jeg ser det omkring den sociale indsats, der faktisk også bliver gjort. Jeg ser det omkring, at vi skal nedbringe antallet af kriminelle, der bor der. Altså, vi nu giver mulighed for, at man kan smide kriminelle lejre ud. Jeg ser det også i hele den der omdannelse, så vi får nogle gode lejligheder at bo i. Så jeg synes faktisk, der er meget kernekonservativt i det. Og det glæder mig til, at vi får helt gennemført. Det tror jeg også, vi gør. Mange tak.